7. B, så er vi færdige med Superpalle. Og for at vi lige er sikre på, at alle har forstået alt med Superpalle, så har jeg lavet nogle spørgsmål. Og de ligger udenfor her og derude i sådan en lomme her. På lommen, der er et spørgsmål. Her står der, hvordan ender novellen. Og så er der en QR-kode. Så når I har svaret på spørgsmålet og blevet enige i gruppen om, hvad skal vi gå ind og fortælle Rikke, så scanner I QR-koden med jeres telefon. Så vil der være en bevægelse, I skal lave. Og den bevægelse skal I herind og vise sammen med svaret. Og I ved, hvem jeres makker er? Ja. Og I har en telefon? Ja. Så er vi klar. Super. Værsgo. Det gør, det er, at I lige parer jer med en anden gruppe, fortæller svaret på spørgsmålet. I viser bevægelsen, og så skal den anden gruppe også med på den bevægelse, man har fået. Nu render I ud igen. To og to. Finder en ny måtte. Scanner. Svarer på opgaven. Og kommer ind til mig og viser den. Okay? Ja. Godt. Spørgsmålet var, hvad forbinder du med navnet Superpalle? Ja. Og det er sådan, hvad man ligesom tænker. Og vi tænker, at det er sådan rigtig godt. Ja, altså, det er positivt, fordi det er ligesom sådan, tør noget. Ja. Og modig. Bare, så det giver ham selvtillid? Ja. Mm. Og så vores øvelse, det var sådan, at man skulle stå. Prøv at tage fat i hænderne i stedet for. Hvor er I gode. Fantastisk. Så har jeg været ude og svare på alle spørgsmål, når I har vist mig alle bevægelserne. Så vi er faktisk færdige nu. Det vil sige, at nu må I egentlig gå op i klassen, og så må I holde frikvarter. Så tak for i dag. Kan du finde andre faglige opgaver, som I kan træne med denne øvelse? Hvad ville der ske, hvis den her øvelse blev lavet et andet sted? For eksempel i skoven eller skolegården?